19 røde roser. En film, hvor Paul Rekard og Ulf Pilgaard og Jens Okking er detektiver. Ja, det er umiddelbart så underligt, som det lyder. De jagter Henning Jensen, som er seriemorder, som slår alle ihjel, der har noget med hans kone eller kæreste, det kan jeg ikke rigtig huske, så stød at gøre. Og den er en super fordanskning af 70'er, af Hollywoods 70'er krimier. Men det er bare så dansk, og så alligevel forsøger de at være Hollywood, og det er virkelig to stilarter, der mødes, og så opstår der altså noget underligt, men ret sjovt at se på. Min favoritscene i filmen må være den, hvor Ulf Pilgaard sidder og spiser sin madpakke, fint pakket ind i staniol, et par råbrødsmadder ud i en skov. Det er umiddelbart noget af det mest underlige, jeg nogensinde har set. Men det fungerer jo, fordi sådan er filmen bare. Den har det her underlige vibe over sig. Jeg kunne faktisk godt lide den, men den er sådan lidt, man skal sgu nok have en lidt hang til de her fordanskninger af Hollywood-agtige film. Men har man det, ligesom jeg har, så vil man helt sikkert synes om den. 3,5/5. Den tekniske side er noget af det værste, jeg nogensinde har set. Lyd og billede er fuldstændig til grin, og er taget fra en uduelig master, så der er fejl både på lyd og billede. Et non-amorific widescreen billede, dog widescreen, men af helvede til masser af fejl, støj, bare generelt, beskidt film, rulle forkerte farver, der er intet gjort. Den er bare blevet sat til spil direkte over på DVD, og det samme er problemet med lyden. Virkelig, virkelig dårligt. Ekstramateriale, der er intet. Bagpå står der tekst for hørehæmmet. Jeg ved ikke, om det er ekstramateriale, men nå. Ja, og menuen er horribel også. De kalder det Collector's Edition. Nå. Det er jo typisk on-air salgstrik, fordi hvordan kan det være Collector's Edition, når det er den eneste edition? Ja, det må vi spørge dem om. Jeg tvivler på, at det er nok fordi, at vi, der køber den, må være samlere, fordi vi er de eneste, der er dumme nok til at købe deres lort. Filmen er ganske underholdende. Udgivelsen er fuldstændig horribel.